Hej. I er tilbage. Jeg synes, vi skal tale om, at man ikke bliver spredt benene, når man er 15. Fordi... Vi taler om sig selv. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Du har nogle lortekommentarer nu, så sidder jeg med et helt seriøst emne. Og man ikke bliver spredt benene, når man er 15. Altså... Jeg synes, det er en god kommentar. Det er vores... Han er ikke vores ven. Hold kæft, mand. Ham vi kender. Nu ringer folk op til mig. Det er altid så ondt over for mig. Hold kæft. Det er fint for mig. Så snakker vi om musik. Ja, jeg hører lige Hvad? hardcore shuffle dance. Det kan jeg nemlig finde ud af. Nej, du kan ikke. Jo, jeg kan. Han får en ny hobby hver uge. Ja, nu kan jeg... hvad kan det? Shuffle. Ja, nu kan jeg det der, hvor du spiller det ben. Ja, nu kan jeg sit. Ja, men Det er det. Har vi Sheep Talk, siger vi godt, hvem får vi filmer det? ja, der er ikke. Men du må shuffle først. Det står Det siger du selv, så jeg synes ikke lige... Jo, bevises for os. Nej, så er jeg ikke. Der er så mange, der ser det. I har 5 views. Hold nu kæft. Hvad du snakker om? Ej, kom lige, mand. Det skal I bare... Au! Det er hans scoretræk i den der. Det skal en pige ikke gøre. Ej, det må jeg sige. Hvis du ikke kan læse, hvad der står på min t-shirt, så er det smil, hvis du fik noget i går. Du fik sgu ikke noget i går. Hvordan kan du vide det? Fordi jeg var sammen med dig i går. Nej. Det vil du være. Måske ikke. Jeg vil være. Pis. Hvad sammen med mig i Ja. går? Fuck, nej. Klokken er lige blevet 00:01. Så var i går. Hvordan kan Nej, du... ikke en skid. Jeg var også sammen med dig i forgår, så. Ja, om morgenen. Men jeg var stadig sammen med dig. Hvordan kan du så vide, at jeg ikke fik noget om aftenen? Fordi det var sammen med ham, vi kender. Okay, det var bare sådan noget, jeg Hvordan kan forlanger. du vide, at jeg ikke var sammen med nogen middagen? Vi tur op til nogen Fordi hot jeg chicks, skrev så... med mig. Mens man knaller. Nå, jeg må godt nok sige til radio, det må jeg så. Kæft. Nej, du har. Det var meningen, så Ja, men det får jeg ikke lov til. Det var slet ikke video, det her. Ja. Og det skal være længere endnu. Ja. Jeg har fået en ny mobil Vi i synes, lørdags. jeg tror, der er mange, der tænker på, hvorfor vi laver en hjemmeside. Yeah. Og det var bare fordi, vi havde det sjovt og kedede os, og vi kan lave... Og hun havde et underlig idé om at lave den, så... Og vi er ikke kærester. Nej. Nej, hun har en kaffe. Nej. Vi må ikke bekende. Ja, som vi ikke kender. Og han har en lover. Hey, vil I høre en vits? Hvor meget mad skal der til at fodre en fra Haiti? Det vil jeg stoppe. Ved I det ikke? Det kommer sgu da ikke på, hvor sulten han er. Ja, hvor så? Okay. Jeg lever med til daglig. Husk at håbe på, at jeg er sødest, ikke? Du står ikke